Rasmus, jeg kommer fra BD05, og jeg vil ganske kort fortælle om den speciale vej, jeg har taget. Jeg har taget BD Classic, hvor jeg har været et halvt år i udlandet, et halvt år i praktik, og så et halvt år til at skrive min hovedopgave, som jeg er ved at i gang med nu. Jeg er på 9. semester, og er færdig her til januar. Man kan sige, at BD Classic er godt for dem, der ikke ønsker at komme virkelig dybt til kendskab med de teoretiske viden, der nu er med det at være arbejde med iværksætteri, men er mere praktisk orienteret. Det er jeg helt klart. Jeg har heller ikke noget stort ønske om at drive en virksomhed, så på den måde så var det BD Classic, der var det mest naturlige for mig. Omkring det at skulle i gang med sit speciale vil jeg sige, det er godt at søge legater i god tid. Det er godt at have styr på sit praktikforløb, inden man tager til udlandet. Det gør det lettere at nyde det at være i udlandet. Jeg gjorde enormt meget ud af at være social, da jeg var på Island, og lære de mennesker, som jeg nu delte guesthouse med, lære dem at kende, bruge tid på dem. Og så angående det og fagligheden på stedet under mit studie på 7. semester, det prioriterede sådan rimelig meget ned. Men det var meget omkring det at få kendskab til andre kulturer, jeg synes var vigtigt. Slutligt vil jeg sige, at som sagt, det er godt at søge legater i god tid, have styr på sin økonomi, når man tager til udlandet. Det er altid rart at have den frihed, når man er ude, og man ikke skal tænke på det. Det gør det lidt sjovere at være sådan de fantastiske steder, vi nu kan komme hen. Vær disciplineret omkring det at søge legater og det at søge praktikvirksomhed. Lad være med at tænke så meget på hovedopgaven. Det ligger for langt ude i fremtiden, synes jeg, til at man kan gøre det. Der er ingen, der kan sige, hvad der sker. Og så ellers gå til det med et positivt sind, og så får man det bedste ud af det. Man er selv med til at skabe den fremtid, man skal til at begive sig ud i. Men kontakt mig, hvis der er noget, så vil jeg gerne give nogle flere svar på, hvad det er BD Classic har betydet for mig på det specielle forløb, jeg har været igennem.